jeg har brugt de sidste par uger på at lave det ultimative DJ setup. Here it is. Det er done. Det er færdigt. Kæmpe DJ-pult. Bærbar computer. Kæmpe DSLR-kamera. To store højtalere. Lidt på til lidt lækkert LP-plader. Lydkort. Alt er der til at lære det perfekte DJ streaming setup. Hvis I godt kunne tænke jer at se, hvordan jeg bygger det, så følg med i den video her. Alright, let's go. Jeg skal lave en bitte opgradering til mit gamerum her. Som I kan se her bag mig, der har jeg en reol, fordi at jeg har sådan en DJ-pult. Og jeg har en DJ-pult, som er lavet af tre dele. Det er lavet af to decks og en mixer. Hvis I ser nogle af de tidlige videoer, så har jeg også sådan en pult, hvor det er sådan all in one. Du kan bare samle den op, og så har du det hele. Det her det er sådan, hvor det er tre elementer. Og det er fordi, det er sådan noget, man bruger mere på klubber og sådan noget der. Fordi hvis nu den ene side af pulten går i stykker, så kan man skifte dem ud, og man kan slå flere til. Og det er sådan lidt mere professionelt udstyr generelt. Så det er en rigtig lækker pult, jeg har anskaffet mig der. Men den har stået indtil i dag, har den stået inde i stuen. Men fordi at jeg flyttede fra min roomie, men min roomie Balder, han er flyttet ud, og så er jeg flyttet ind med min kæreste, så har jeg fået besked på, at min pult skal herinde stå, hvilket faktisk er mega god mening. Hvis I ser her engang i forhold til at den står lige her, så synes jeg faktisk det giver rigtig fin mening, at den står her. Jeg havde lidt besluttet mig for, fordi at indtil nu, hvor der er jeg flyttet rundt på de her, den her enhed her, Den skal jeg løfte op og slutte til med en masse kabel og alt muligt andet bøvl. Fordi at der skal være en strømkilde til både den. Der skal være et lydkabel, som forbinder den her med den her og den her med den her. Der er rigtig meget rod bagved. Det er lidt svært at høre grunden på, fordi når jeg laver mine DJ streams, så laver jeg det heroverfra med mit normale setup, hvor jeg bare sætter pulten op foran. Men nu vil jeg lave det hele her. Jeg vil sætte et kamera op her, have DJ-pulten her. Og så får jeg også en leverance fra Thomas senere i dag, hvor det er, at jeg kan sætte en mikrofon og en laptop op, så den ligesom kommer til at svæve over her. Jeg har ikke lige fået alle tingene hjemme nu. Jeg har bestilt nogle ting fra AB-kabel, så jeg har bestilt ting fra Thomas. De er der kommet endnu, de skulle gerne komme i dag. Så vi ligesom prøver at få lavet så meget, vi kan i dag. Og så har jeg købt nogle forskellige ting. Jeg har lige købt et lagen fra IKEA. Det kan godt være, at vi lige skal klippe det til eller folde det til eller sådan noget der, men du ved, så kan det ligge sådan, kan man sige, hen over her. Over siderne, så der ikke er mega meget kabler bagved, man kan se. Man kunne også godt lave en ordentlig cable management, men jeg tror stadig, det er lidt bøvlet, fordi der er meget under her. Der kan man sagtens se tingene, så jeg tror, det bliver pænere med sådan en sort tæp, der ligesom suger alt farven til sig. Og så hvis man har sort kabler til at hænge, så lægger man ikke så meget mærke til det, i forhold til den hvide væg, der er baggrunden lige nu. Hele det setup her, det skal jeg have connectet, og der skal være en laptop til her, som også er connectet, der kan streame. Jeg skal have en stream deck herovre, den har jeg ikke fået bestilt endnu, men det bliver lidt en proces at få lavet alt det her nice. Men jeg tænker lige nu, så er noget af det første, jeg kan gøre, det er at begynde at sætte op, som jeg gerne vil have det, med LAN, med strøm og alting andet. Begynder at sætte det op, og så få kablet højtalerne op også, bare så det virker. Let's get it. Alright, midt i alt rodet. Det ser ud til, at det bliver udskydt et par dage det her, fordi at jeg kan ikke komme videre i dag, fordi jeg har bestilt, som sagt, arm her til mikrofon, og så har jeg bestilt den her arm her til laptoppen. Og som I kan se lige nu, den er meget kort, og den er meget skæv. Den her fod her, du kan ikke rigtig lykke den her ind. Den her sidder mega løs, fordi den her skruemekanisme her, den åbenbart er totalt dårlig kvalitet. Det bliver ikke lige i dag. Vi får færdiggjort den, desværre. Men jeg har bestilt noget andet gear inden fra Dustin, som jeg håber kommer inden for et par dage. Det er to dage senere. Vi har setupet her. Som sagt, menuplade, DJ-pult, noget kabelføring bagved. Også lidt grim kabelføring på højtaler, men det er lige meget. Jeg har fået den del her, der forhåbentlig skulle være den sidste del. Vi har også lige chat med, og vi er i gang med livestream lige nu. I ser, hvordan den ser ud der. Den skal holde PC'en der, så kan den holde en skærm der. Men problemet er, at den har sådan en lille tyk fod, og den kan selvfølgelig ikke monteres lige bagved her, men jeg tænker at montere den her, og så skal skærmen, eller PC-armen, hænge over her. Skærmen kan så ikke hænge direkte over, hvilket kunne se pænest ud. Eventuelt skal man montere en skærm på væggen, men det er kun, hvis jeg tænker, at det virkelig ser pænt ud med sådan en permanent setup. Men som udgangspunkt, så prøver vi det her først. Så jeg får lige pakket den her ud, og så prøver vi at montere den en gang. Alright, så jeg faktisk får sat den op. Det ser faktisk langt pænere ud end det første alternativ, vi havde. Skærmen her, den går sådan lidt sjovt ud. Det er derfor, den ser sådan lidt, der er mere plads derunder og derovre. Det kan være, at vi faktisk skal have stream deck her. Det var så sygt smart, men det ser mega pænt ud, faktisk ligesom jeg vil have det. Også realistisk med de ting, man kan købe og sådan noget, der er skinny. Og så der er den ekstra skærm, der jeg ved ikke, om der skal have en skærm her, så skulle man måske have noget på sådan noget 24 tommer eller et eller andet, der måske kunne hænge her ved siden af. Det var også meget nice, men det må jeg lige finde ud af. Kom også lidt på, hvor langt den her, den kan række hen. Skulle den... Ja, jeg tror, det bliver noget bøvlet nu. Det finder jeg ud af. Nu skulle jeg gerne have sat det hele op. Som sagt, PC-arm her er kommet op. Den står der. Mega fint. Jeg har sat en GoXLR i herinde. Der er blevet lavet noget kabelføring. USB-hoppen her, som er fra PC'en af med USB-C. Der kører to stik fra pulten af. En af dem her, fordi så kan den læse, hvad for en sang, der spiller. Og så kører der også jeg har sat GoXLR'en der på, og så camlink kører direkte i, så der ligesom kan være kamera til. Og så skal OBS køre på den der. Og mikrofonen er også her, og så kan den både drejes, og den kan swinges lidt op og væk og så videre. Det er lækkert. Så skulle den heller ikke tage så meget lyd for højtalerne, for de kommer selvfølgelig derfra. Totalt drenge. Alt det, skal fungere sammen. Jeg mangler lige den sidste del, som der kommer i morgen. Bygger det hele færdigt. Så får jeg lige bygget det færdigt med switchen og det hele. Det er basic, det er bare at tage en lille switch til den her og den her.
koble det sammen på samme internet. Og så skulle jeg gerne få noget til at fungere, hvor der jeg kan få sang op på computerskærmen også. Mega smart. Efter mange ugers hårdt arbejde, jeg ved ikke, hvad man kalder det, men jeg har bestilt en masse ting hjem, som I kunne se i videoen, har jeg fået bygget lidt her og der. Hele setupet, det kører nu. Jeg har også fået streamet med det de sidste, tror jeg får streamet med det en gang eller sådan der, og lader lidt med det på streams også. Men det fungerer nu. Det er pisse fedt. Det er mega lækkert. For at komme setupet igennem, jeg kører to Yamaha HS7 højttalere, mega fed højttalere til at lave produktion af musik på og så videre. Og der er også bare rigtig god monitor til bare at køre noget lyd. Der er også nu er der ikke nogen subwoofer med, så der er ikke nogen bundkasse, men der er rimelig godt all-in-one lydsystem af dem der, fordi det er lavet til, du ved, du har et lydstudie, og så er det det du rocker med. Selve møblet her, det er fra IKEA, det er deres Swedish House Mafia kollektion. Det er faktisk en normal, jeg tror det hedder Malm eller sådan noget der. Det er en normal reol, der faktisk kun går hertil, men så er de lige lavet det her ekstra hylderum, som gør, at den kommer højere op. Det skal den være. Ergonomisk set, så skal du gerne spille, så din arm går 90 grader. Så det gør den. Mega lækkert. Måske faktisk, den er lidt for høj til mig, men det er også lige en lille gnom. Lyd til computeren. Der har jeg en Go XLR. Den er klassiker. Jeg ved, hvordan jeg bruger den, så det er ret dyrt. 3.500 for den her. Tror, den koster. For at få et ekstra lydsetup til bare det her år. Jeg har det samme derover også. Men det er bare fordi det fungerer. Jeg ved hvordan det virker. Og så vil jeg sgu hellere bare betale hvad det koster for at få noget der fungerer, som jeg gerne vil have det til at fungere. Så har vi her Shure SM7B, klassisk mikrofon med en rød PSA arm. Klassisk setup. Det har jeg kørt med i mange år efterhånden. Jeg kører selv med en anden arm derover nu, men det fungerer bare. Kameraet herover også. Det er mit andet A7S3. Det jeg kører med nu, det er det jeg plejer at bruge på stream. Det her, det er det jeg plejer at bruge til op til YouTube video med. Men det er fordi jeg godt lige gad at demonstrere hvordan det virkede her, så må jeg lige køre det af og på. Lige før jeg skal have Sony A7S 3. Det er faktisk blevet ret billigt i forhold til hvor godt det er. Så det bruger jeg der, og det hænger på sådan en Elgato arm, som også sådan, jeg tror det er en Elgato camera arm, I don't know. PC'en, den bliver holdt op af en Logilink arm, som faktisk også kan holde en skærm, men det giver ikke mening med det setup her. Så vi kører bare uden. Og så kører vi kun med den her, der skal holde PC'en. Og så PC'en, det er en Asus M16. Jeg mener den har RTX 70 Ti og så en 12. generations i9. Det ved jeg ikke, den skal bare stream, og det er en jeg bruger til ligesom at have med rundt til events og sådan noget. Jeg har faktisk ikke haft med rundt til det eneste event endnu, fordi at den har dårlig strøm. Jeg skulle faktisk have brugt den her i stedet for min MacBook, men den holder så dårlig strøm, at det gad jeg ikke. Lad mig købe en gamingbærbar til skolebrug eller noget som helst andet, hvis jeg bare skal sidde og skrive. Den kan ikke holde strøm. Men til sådan en stationær setup her, hvor den bare lige skal slås op og være mega lille og powerful, så er det faktisk mega genialt. Så har vi jo creme de la creme. Hvad er det, man står og spiller på her? Det er en CDJ 2000 Nexus 2 med en DJM 900 Nexus 2 mixer. Den er ret branchestandard. Der er rigtig mange klubber, der har den. Hvis de har noget ældre end det, kan de fikse sig selv. Det er noget lort. Men her i midten, der har vi vores DJM 900 Nexus 2. Forskellen på den og Nexus 1'eren af den her model her, det er, at du har mulighed for at kunne vælge mellem frequencies. Så der er sådan en knap til at sige low, mid og high. Men der er tre knapper her til low, mid og high. Det de gør, det er, at når du bruger effekter. Hvis jeg lige skal jeg lige prøve at kom med et eksempel her. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor godt I kan høre det. Se, der er god bass i, det ved jeg ikke, om I kan høre. Skal jeg lige gøre sådan her. Så der er overhovedet ikke noget bass i. Det segment her, det er rigtig meget bass, så det er godt at bruge. Så det vi gør, det er, at vi siger, at vi smider noget echo på. Det gør vi sådan her. Det er echo. Det er rigtig træls. Men slår man low fra, så echoer den ikke bass, og det er rigtig nice, fordi på en natklub, så giver du ikke bass, der runger ekstra meget. Så når man gør det sådan her. Så giver det bare ikke den der ekstra runge der, som echo giver. Især når det er på de lave frekvenser, som er bassen. Så det er rigtig nice. Den kan også sikkert nogle mange andre fede ting med digital og sådan noget der. Rigtig lækker mixer. Jeg har en kammerat, der spiller ind på natklub i Aalborg. De har modellen, der er ældre end den her. Jeg vil rigtig gerne have den her, fordi den lige præcis har det der. Fordi på en klub, når du skal bruge echo-effekten, lyder det ikke særlig nice, hvis du bare har alle frekvenser på. Men det er selve setup'et. Mega nice. Det er hvad det består af. Det er det, jeg brugte en tid på at bygge. Og så står der er også en masse kabler og alt muligt lækkert herinde bagved. Der er også en netværk-switch, der ligesom kobler den her og den her på mit internet. Det vil faktisk sige, at jeg kan gå over i Rekordbox, som er det stykke software, man sidder og håndterer musik på osv. Det kan jeg faktisk styre over fra min computer i derovre. Det er faktisk sjovt. Så det jeg tænker, det er, vi hopper på computeren der engang, og så skal jeg lov til at se, hvordan det fungerer. Så det er sådan en stream side, når vi sidder og spiller. Og det der er mega nice, det er, at hvis jeg lige åbner et program her, der hedder Now Playing. Den her computer her, den har drillet mig så meget i dag. Så jeg håber, at alting det kører, og der er ikke noget, der crasher. Så kan I se, oppe i hjørnet der står Wild, et eller andet helt mærkeligt nummer. Det skal helt så afsløre, det er ikke, mig, der har valgt det nummer. For at demonstrere, hvordan det virker, så vil jeg lige prøve at finde en sang herover. In big body bands. Hey,
ikke lige det bedste mix, men så kan I se der, hvad den hedder. Franco Trent, Kron ses klokken 5 remix. Den er min kammerat, der lavede den. Så det er mega fedt. Det virker, som det skal. Jeg har leget lidt med det, og man kan sige, der er nogle forskellige indstillinger i programmet, hvordan man skal få den til, og hvornår skal den tage den nye sang ind. Jeg tror, det er, når den har kørt 2 bars, 4 takter gange 2, mener jeg, 8 takter. Så gør den det, så reagerer den. Så det er mega nice. Jeg skal også lege lidt med lyden her, hvordan det skal konfigureres, fordi hvis jeg spiller rigtig højt ind i det rum her, I bor her, nu skal jeg helt ned, for det, I kan høre igennem computeren. Det med, at jeg kan spille over for jer, samtidig med, at I også kan, I heller ikke kan høre lyden herinde, fordi så bliver det sådan noget rigtig træls skrumklang, genklang og sådan noget der. Men i hvert fald, hvad synes I om setupet? Skriv en kommentar nedenunder, vil I gerne se flere DJ-videoer i fremtiden? Skriv, hvad I synes. Jeg vil i hvert fald gerne lave sådan nogle typer videoer her noget oftere. I hvert fald, husk at smide et like på videoen, hvis du har kunne lide den. Sub til kanalen, hvis du gerne vil se mere content med mig, eller bare noget DJ-content generelt. Smid en kommentar, og ses vi i min næste video. Peace.